Det periodiske system. Overblik og systematik. I den følgende video vil jeg forklare om de helt grundlæggende ting ved det periodiske system. Og til at forklare om det periodiske system har jeg valgt et online periodisk system, man finder på fysiksfaget.dk. Det er interaktivt, og man har altså mulighed for at trykke sig frem på forskellige ting. Jeg vil lige først fortælle og fremhæve, at det her periodiske system har valgt at fremhæve tilstandsformerne på de forskellige grundstoffer, altså med farver. Du kan se, her er der for eksempel en grøn farve, her er der en rød, og her er der en blå, og der er også en gul. Man kunne i princippet have dels eller fordels farverne og markeringen på en hvilken som helst måde, alt efter hvad man har lyst til at fremhæve. Det kunne også være, at man har lyst til at fremhæve, hvilke stoffer der var metaller, og hvilke der ikke var metaller. I det her tilfælde har de altså valgt at fremhæve tilstandsformerne. Og jeg vil lige sige med det samme, at grundstofferne alle sammen er repræsenteret i det periodiske system. Det er altså grundstofferne, vi har vist i hele systemet. Og hver grundstof har sit eget symbol. Grundstof nummer 1 har sit eget, grundstof nummer 2 og så videre. Hvert grundstof har et symbol, der er på højst 2 bogstaver, og hvert symbol har højst et stort bogstav. Hvis vi tager udgangspunkt i for eksempel grundstof nummer 1 heroppe, hydrogen, så har det fået bogstavet H, fordi det starter med H, altså hydrogen starter med H. Da flere grundstoffer jo netop også starter med H, så har man valgt at tildele dem et ekstra lille bogstav, så man kan se forskel. Så de grundstoffer, der har 2 bogstaver, det kunne for eksempel også være her, Ca, det står for calcium, jamen der kan man så konkludere, at de hedder altså kun Ca, altså med 2 bogstaver, fordi der et andet sted i systemet er et grundstof, der allerede har optaget pladsen med et C. Men vi kan under alle omstændigheder konkludere, at hvert grundstof altså kun har et stort bogstav højst. Nu vil jeg lige hurtigt fortælle, at de 3 tilstandsformer, som man her har brugt, gas, flydende og fast, det er 3 måder, man kan finde alle stoffer på. Med andre ord, man kan altså finde stofferne på en enten fast form, eller en flydende form, eller på en gasform. Vi kan tage udgangspunkt for eksempel i det stof, vi alle sammen kender så godt, nemlig vand. Jamen vand kan vi jo finde på gasform som damp. Vi kan også finde det flydende, så vi kender det fra vandhanen, og vi kan finde det fast som is. Husk i øvrigt på, at vand altså ikke er et grundstof, men et sammensat stof. Men alle stofferne i det periodiske system kan altså findes på de her 3 tilstandsformer. Og det er kun når man møder dem ved 20 grader, som der står heroppe, at de fungerer i den tilstandsform, de er markeret med her. Altså med andre ord, et stof som Hg, altså det stof, der hedder kviksølv på dansk, det er godt nok flydende ved stuetemperatur, altså ved 20 grader, men fryser man det ned til en koldere temperatur, jamen så vil det også blive fast. Tilstandsformen er altså afhængig af, hvilken temperatur der er. Den gule farve er markeret hos de stoffer, som vi har fremstillet kunstigt i laboratoriet. Det er derfor, de ikke har hverken gas, flydende eller fast markering. Vi ved det faktisk ikke helt præcist, fordi vi simpelthen ikke har haft mulighed for at undersøge stofferne ordentligt. De findes simpelthen ikke lang tid nok til, at vi kan nå at undersøge dem. Når de findes, så findes de som sagt kun i laboratoriet, og i meget, meget kort tid ad gangen. Men som sagt, hele det periodiske system indeholder altså alle grundstofferne i verden, alle vores byggesten, alle vores mindste Lego-klodser, kan man sige. Og der er altså kun 118 i alt. Her har vi nummer 118. 94 af dem er naturlige, det vil sige, at vi kan gå ud og finde dem ude i naturen. Resten har vi selv skabt i laboratoriet. Jeg vil kun kort i den her video grundlæggende fortælle om de indledende principper, altså det grundlæggende system i det periodiske system. Og det første, jeg vil nævne, er grundstofnummeret. Læg mærke til, at periodiske system er lavet, så at man læser det fra venstre til højre, ligesom man læser i en bog. Vi starter altså med grundstof nummer 1 herover til venstre, kører til højre og finder grundstof nummer 2, springer tilbage igen, finder grundstof 3, 4 og videre mod højre, 5, 6, 7, 8, 9 og så videre ned efter. Man læser altså periodiske system fra venstre mod højre. Og vi ser, at grundstoftallet stiger løbende. Der er en lille ting, der selvfølgelig skimmer lidt i øjet, det er, at her hvor vi har et hul, der skulle der faktisk have været en hel række
af stoffer. Det har man valgt, fordi de her stoffer falder en lille smule uden for kategori, og det hjælper på vores system, at de bliver placeret hernede. Man kan sige, at de her undergrupper, dem hernede, og undergrupperne ligger her i midten, er altså lidt uden for vores pensum, så vil vi mest vælge ved hovedgrupperne 1 og 2, og 3, 4, 5, 6, 7, 8 herover. Grundstofnummeret fortæller os noget om, hvor mange protoner grundstoffet har i sin kerne. Altså hvis man skulle tegne grundstoffet som en atommodel, så vil man i kernen skulle have lige så mange protoner, som grundstofnummeret angiver. Altså hydrogen her, grundstof nummer 1, har 1 proton i kernen. Grundstof nummer 2 har 2 protoner. Grundstof nummer 3 har 3 og så videre. Det er altså den første systematik, vi opdager, at jo længere ned vi kommer i det periodiske system, jo flere protoner i kernen. Helt op til nummer 118, som jo altså har 100 protoner i kernen. Men det samme kan vi også sige, at grundstofnummeret også fortæller, hvor mange elektroner der er i alt i skallerne, fordi der jo netop er lige mange protoner og elektroner i vores atomer. Så derfor fortæller det også, hvis jeg for eksempel kigger på tilfældigt stof, som nummer 15 her, fosfor, fortæller nummer 15 også altså, at der er 15 elektroner i alt i et fosforatom. En anden systematik, vi skal lægge mærke til, er inddelingen lodret, det vi kalder hovedgrupperne. Vi finder først her hovedgruppe 1 lodret her, hovedgruppe 2, hovedgruppe 3, 4, 5, 6, 7 og 8 til sidst. Det der er specielt ved hver hovedgruppe, det er, at de har noget til fælles. Og hvis vi kigger på hovedgruppe 1 her, så har de det til fælles, at de har en elektron i den yderste skal, som de bruger. Stofferne i hovedgruppe 2, atomerne i hovedgruppe 2, har 2 elektroner i den yderste skal, som de bruger. I hovedgruppe 3 har de 3, i hovedgruppe 4 har de 4, og så videre. Det er altså det, som hovedgruppenummeret angiver. Det er altså, hvor mange elektroner er der i den yderste skal, som atomet anvender til elektroner. Der er kun én eneste undtagelse for den regel, og den skal vi finde over til højre i vores periodiske system, nemlig her oppe til højre, helium. Helium er placeret i hovedgruppe 8, selvom det faktisk kun har 2 elektroner i yderste skal. Men det er fordi det er en ædelgas. Alle grundstofferne i i hovedgruppe 8 er ædelgasser, og det betyder, at de er inaktive. De reagerer altså ikke med andre. Det kan I høre mere om i videoen om oktetreglen og det periodiske system. Det vigtige er lige her, altså at vi ved, hvor mange elektroner der er i yderste skal på et atom. Den anden ting, vi lige skal vide her i inddelingen, det er den vandrette inddeling, og den ser vi på herover til venstre. Fordi herude er der angivet periodenummer, og periodenummerne fortæller os noget om, hvor mange skaller et grundstofatom har. Altså, for eksempel, hvis vi ser på et grundstof her, vi kan tage beryllium nummer 4, den står altså i periode nummer 2, så ved vi, at berylliumatomet har 2 skaller, som det har elektroner i. Så for at opsummere, vi har altså en hovedinddeling. For det første har vi grundstofnummeret, som altså fortæller os, hvor mange protoner der er i kernen af et grundstof. Det giver jo et mærke til, at fordi at antallet af protoner har indflydelse på vægten af et atom, så jo længere ned vi kommer i det periodiske system, jo tungere grundstof har vi med at gøre. Anden systematik, vi lægger mærke til, er, at periodiske system er delt ind i hovedgrupperne, lodret. Og hovedgrupperne angiver altså, hvor mange elektroner et atom har i sin yderste skal, som den bruger. Og husk i øvrigt, at hovedgrupperne dækker over en del af grundstofferne, men der er altså også nogle undergrupper, som vi ikke beskæftiger os så meget med. Den tredje ting og den sidste systematik, vi skal nævne her, det er perioderne. Perioderne er vandret og angiver altså, hvor mange skaller et grundstof har i sit atom. Og med de 3 ting, grundstofnummer, hovedgrupper og perioderne, så ved vi faktisk allerede rimelig meget om det periodiske system.
Hermed slut på den grundlæggende video om det periodiske system og systematikker.